Velkommen til DMI Spejders introduktion til Facebook. Facebook det er en hjemmeside, hvor man kan registrere sig som person og have venner. Det kunne fx være ens gamle Roland-kammerater, man kunne holde kontakt til der. Man registrerer sig som bruger på Facebook ved at gå ind på facebook.com og trykke på sign up. Det bliver så igennem en lille registreringsproces, så man kan få adgang til Facebook. Man skal indtaste sit navn, Kim Picnic Christiansen, og så vælger jeg bare none of the above, da jeg ikke er noget af det. Så skal man have en e-mailadresse, man skal registrere sig om. Det bliver ens brugernavn og et kodeord. Man vil også gerne vide, hvornår man er født. Og til sidst en lille test for at sikre, at vi ikke bare er en computer. Og den test bestod vi så. Så går vi hen til vores mail. Den har sendt en mail, kan vi se, fra Facebook, hvor den siger, hvis vi kan færdiggøre vores registrering ved at trykke på det der link. Så det gør vi. Men vi vælger så her at skippe det første skridt i den videre registrering. Så kan vi indtaste vores by. I mit tilfælde København. Og lad os gå videre. Ja. Så spørger den, om det vil være med i vores lands netværk. Det siger vi ja til. Og så venter vi lidt igen. Og så har vi oprettet en profil på Facebook. Man kan se selv profilen ved at trykke på profile oppe i venstre hjørne. Kan man se, der er ikke så meget endnu. Man kan uploade et billede, man kan alverdens ting. Hvis man gerne vil være medlem af gruppen DMI Spejder, så skal man trykke på grupper ude i venstre side, og så kan man søge efter DMI Spejder. Så kommer vi op. Og vores gruppeside ser sådan her ud. Det er tænkt som sådan en videoblog, der skal kunne vise, hvordan vi arbejder. Man kan blive en del af gruppen ved at trykke join. Og så kan man selvfølgelig se de videoer, vi har. Det kommer her. Der er lagt en op indtil videre. Så skal man lige tilføje en lille stykke program. Det går hurtigt og let. Og så kan vi se, det er Stens kontrafej her i vores første video. Når man så er blevet træt af at kigge på ham, eller han er færdig med at tale, så kan man gå tilbage til gruppen ved at trykke der. En af de andre ting ved Facebook er også, at man kan have et socialt netværk. Det kunne simpelthen være, hvis man havde spejdere, man var på Roland med. Kan man prøve at finde dem og se, om man kan holde kontakten ved lige. Man kan også oprette en gruppe, ligesom vi oprettede DMI Spejder for ens gamle Roland-venner. Jeg har for eksempel fundet her Jakob Picnic Eriksen. Det er en af mine venner. Lad os se hans profil. Det ser sådan ud. Han har gjort lidt mere ud af det, end jeg har endnu. Og så kan vi så sige, vi vil være Jakobs hjem. Ham kan vi lide. Vi skal lige gennem sådan en computertest igen. Og så tilføjer jeg ham som min ven. Sådan der. Jakob kan så senere sige ja til at blive min ven. Og så er vi venner. Det var sådan set vores korte introduktion til Facebook.